Det er ikke retfærdigt. Kan du ikke heller gå på YouTube og se, hvordan han slår det sammen? Nej. Ikke samtidig. Skal vi starte fra nummer 1 igen? Yep. Hvorfor har du ødelagt det derovre? Så er jeg ham, der læser. Nej. Jeg starter med at gøre det. Døren skal åbnes. Sammen alle buerne og stregstækkerne. Hold fast på midten af buerne, skråstregstækkerne, mens du samler dem. Ja. Fasthold grebet på midten af buerne. Ja. Fold først højre, derefter venstre sektion mod midten. Og det er så der. Og der står så ikke, hvilken side man skal kigge fra. Hvad er illustrationen i sig? Det giver god mening. Jeg tror faktisk, det var noget af det, du gjorde før. Ej, så skulle der vel ikke være nogen mening i at holde dem sammen på midten. Før. Så? Jo, og I skal fastholde det. Det er sikkerhedsmæssige årsager. Øj, det er så rigtigt. Altså uden at afsløre noget af handlingen, så vil jeg godt sige, at punkt nummer 6. Teltet danner nu en ring. Og vi står nu ved punkt nummer 5. Der er et punkt tilbage. Så ligger det en ring. Der må skulle vrides en ring rundt af det, ikke? Nå, det... Jeg skal lige have lidt mere indhold. Den har du lidt mere indhold. Teltet danner nu en ring. Nej! Grib fast. Øverst på ringen med begge hænder og tryk nedad. Dan. Det er 8 til. Den her må skulle derud til, ikke? Nu begynder det at ligne en ring, ikke? Så skal vi bare lave et 8-tal. Så skal I gribe fat. Om jeg så må sige. Ring med begge hænder og tryk nedad. Det skal nok holde sammen dernede, ikke? I bunden. Jeg synes bare nærmest, det er lige meget, hvad jeg gør nu, så bliver den bare større og større. Tada! Det sagde hun også i går.
som om ringen så skulle være større, ikke? Ja, jeg har ikke sammen. Jeg har faktisk ikke noget klokken 13. Jo, jeg bestiller det. For stor til at få. Nå, jeg tænker på ringen, det er meget lidt mere, så det er nemmere at lave til lugter og få lidt over. Det kan være, at vi vender ringen forkert. Det hjælper mere på det, hvis vi trykker ned her, for eksempel. Ja! Ja! Teltet danner nu et 8-tal. Okay, nu er posen lige pludselig alt for stor, hvis vi kan få den. Løft den ene af ringene i 8-tallet opad. Bare den ene. Fold, skråstreg, bup. Det lød ikke helt godt. Jeg er sikkert, det kan net. Og det kan sgu godt være. Skal der være det? Skal det? Ja, det skal der. Ja. Sikkert det er sidste gang, vi ned først, så er det helt ok. Hvad siger du? Slå mit telt ned først, så er det helt ok. Jamen, det er godt til jer nogle udfordringer. Det er noget med, det skal dreje til noget 8-tal eller et eller andet. Det påstår de der kunne lide. Hjælpen ankommer. Men hvad så? Hvad? Skal det ikke pakke mere sammen? Nå, så er det der. Det er lidt meget herovre, særligt. Ja. Som man siger. Men er det ikke noget med, at der bare skal nogle stykker til ligesom? Ja. Der er noget der. Ah! Hvis jeg på en eller anden måde som et problem, eller Intermezzo. Closer now. Kiss me, honey, honey, kiss me. Thrill me, honey, honey, thrill me. Don't care even if I blow my top, but honey, honey, don't stop. We've never played this little game before. If you relax, then you'll enjoy it more. Just settle down and let me teach you how. Closer, closer now. Kiss me, honey, honey, kiss me. Thrill me, honey, honey, thrill me. Don't care even if I blow my top, but honey, honey, don't stop. So well my lips begin to burn, and I can tell I've got a lot to learn. So hold me close and darling, show me how. Closer, closer now. Kiss me, honey, honey, kiss me. Thrill me, honey, honey, thrill me. Don't care even if I blow my top, but honey, honey, don't stop. Don't care even
nabolejen og spredt lidt for lidt. Og der er så ikke klippet i mellemtiden. Her har vi teltet. Men så gør han sådan her, og så gør han. Hvis det er nødvendigt, man kan købe det op i spejderspor. Så er det først højre, derefter venstre til. Står jeg han har fortsættet det over. Ja, jeg har fortsættet det over. Og så giver de først højre side. Først højre, derefter venstre sektion ud i midten. Og hvad så? Og så venstre. Og så venstre. Mod midten. Nu danner teltet en ring. Har vi noget gaffatape? De har to samlet. Jeg tror det ikke, men prøv at kigge ind i forteltet i det store kugle. Det burde der vist nok ikke gøre. Forteltet er herovre på den her side. Du kan eventuelt få Anja til at hjælpe dig. Hvad fanden? Skal du holde det hele ud igen? Nej. Nu har jeg listet... Sådan der. Så vi bare lægger den ind på midten, i stedet for at begynde at riste den på den måde. Det er ikke bare til hjem. Det er ikke sådan, så den kan svinges ud i at bukke den anden vej her. Jeg har mere skridt.
Kan vi trække sådan en halv på her? Som man også siger. Hvad så hvis vi... Kan vi trække den på? Det var nemmere end det. Tættere på, vi lidt ligesom når man pakker sin sovepose sammen. Bare lidt sværere. Ja. Så det kan selvfølgelig også godt være, at vi... Er det ikke... Jeg tror faktisk, det er slået sammen. Jeg tror, det er sådan, det skal se ud. Tada!